Jensen. Jeg hedder Michelle, og jeg skal være din sygeplejerske i dag. Goddag, Michelle. Du er lige kommet tilbage fra operationen. Ja. Ja. Hvordan har du det? Ja, en lille smule omtumlet, men ellers så har jeg det meget godt. Okay. Nu skal du høre, jeg skal lige måle nogle værdier på dig. Er der snart frokost? Det er der lige om et øjeblik. Vi skal lige tage nogle værdier, og så tror jeg, der vil være frokost lige bagefter. Så vil jeg gerne låne din arm. Ja. Så må jeg lige skåre den op. Ej, hvor har du også kolde hænder. Og det må du undskylde, fru Jensen. Og hvad det kommer til at stramme lidt om armen nu her. Hvis det bliver ubehageligt, så må vi lige sige det til mig. Du må helst ikke snakke imens ellers med målingen. Men ellers, hvis det bliver ubehageligt, så skal du selvfølgelig sige det til mig. Okay. Det så fint ud, fru Jensen. Det var inden for normalområdet. Det var 110 over 70. Så det er helt normalt. Okay. Nå, der var du, Simone. Du skal se, fru Jensen. Simone, hun er studerende. Og hun har lige fået lov til at være lidt med mig i dag. Så hun vil gerne prøve at måle puls på dig. Hvis jeg lige låner din hånd, fru Jensen. Så hvis du bare ligger og slapper godt af, så måler jeg lige din puls. Ja. Hvis du kommer herover, så kan vi lige dokumentere værdierne med det samme herovre. Skal jeg jo lære på en eller anden måde. Det skal man nemlig. Jeg husker den gang, hvor jeg var studerende selv. Du har selv været studerende? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg var syerske. Okay. Så vi kommer ind og ser til dig senere, hvordan det går. Ja, mange tak. Hej, fru Jensen. Goddag. Jeg kan se, du kaldte på at stå ude. Ja. Jeg hedder Julie, og jeg er sygeplejerske. Kan jeg hjælpe dig med noget? Ja, jeg vil meget gerne på toilettet. Du vil gerne på toilettet? Ja. Ja. Godt. Ved du hvad, det er første gang, du skal op. Er det ikke det efter operationen? Jo. Ja. Så kalder jeg lige på min kollega Michelle. Jeg tror, du har mødt hende tidligere i dag, så vi lige er 2 hos dig nu, når du skal op og stå. Ja. Ja. Michelle, kan du hjælpe herovre? Hej igen, fru Jensen. Goddag, Michelle. Hvis du, det kan være, at du lige skal trække vejret dybt nogle gange, lige for at få gang i kredsløbet. Jeg kører dig lige lidt ekstra op. Så hvis du tager nogle dybe indåndinger, få trukket vejret helt ned i maven. Ja. Jeg kører lige sengen lidt ned. Og du må gerne fortsætte lige lave nogle dybe vejrtrækninger, lige for at få blodet rundt i hele kroppen. Sådan, tager du en dyne, Michelle. Ja. Mange tak. Godt. Hvordan plejer du at komme ud af sengen, fru Jensen? Jo, men altså benene først, og så følger resten jo med. Ja. Hvis du lige, inden du lige træder ud over sengen, så lige bevæger dine fødder ganske let. Lave nogle bevægelser, lige for at også holde gang i kredsløbet. Jo. Så hvis du bruger din højre arm her lige til at skubbe af med, så kan du få benene ud over kanten. Så står jeg her, hvis du bliver utryg. Går det? Ja, det... Det kan være, at du lige skal lave et par øvelser mere, så du lige får vippet lidt med tæerne, så du ikke bliver skidt tilpas. Det var dine sko, de her. Se. Jeg kigger lige en gang til forbindingen heroppe til såret. Ja. Det ser rigtig fint ud. Jamen, Den er ikke gennemblødt eller noget nu. Vi holder øje med. Ved at være klar, hvis du tager benene godt ind under dig selv, og så får tager du ligesom fra her. Går det? Ja. Eller bliver du skidt tilpas? Nej, det går. Vil du være, lad os få dig ud til toilettet så, hvis du bare går stille og roligt. Ja, det er bare rigtig fint. Skal du se, du får kalderen her. Så trykker du bare på den røde, hvis der er noget igen. Ja, så kommer vi. Og nu skal du se herovre, der står et glas vand. Ja, mange tak. Værsgo, og så må du kalde, hvis der bliver noget, og ellers så kommer vi og ser til dig løbende.